Jeg har et ord i mit hoved, uden nu skole til noget. Bare det sort alt i min mave, så spurgte damer holdt i af. Så kom du med kærlighed og fylder hullet fuld af fred. Du gav mig sangen nat tilbage, nu synger jeg en der var dag. Du er som musik, det vakreste nu er når det turer lidt. Pausen du tager fra dit første skridt, mens du holder mig fast i dit øjeblik. Og nu kan jeg høre dig, lyden når hjertet dækker helt slip. Susen når du kysser min nærflip, og børster i brystet når du rører det lidt. Du er sangen jeg synger, du er tonerne der strømmer, du er drømmene jeg drømmer. Du er solmusik, du er vild som rock. Ukendte gys, du strømmer i min krop. Alt er for mig og slet ikke nok. Det rører mig til tør, for du holder op. Og du er viljen, du smiler i savner og gør natten fin, og blander den snorken med måneskin. Finder mit bryst og putter dig derind, når du er sangene jeg synger. Du er tonerne der strømmer, du er drømmene jeg drømmer. Du er solmusik, du er ro og stille fred. Du er min store kærlighed. Du som mig med nogen anden. Intet verden er som før. Mange flere farver og meget større. Ligesom solmusik, du er sangene jeg synger. Du er tonerne der strømmer, du er drømmene jeg drømmer. Du er solmusik. Hej, jeg hedder Mesa Kekasi. Jeg kommer fra Indonesien. Jeg er 30 år gammel. Jeg lærer dans i Sportscenter Hellerup nu. Hej. Hej. Moon. Godmorgen.
hjemmearbejde til fredag. Jeg har haft job som pedidukerinstruktør i mit hjemland. Jeg havde jobbet i 2 år. Mit job var godt, fordi jeg mødte mange mennesker fra mange lande. Nu laver jeg mit videoprojekt i Danmark. Jeg har været i Danmark i 1 år nu og laver videoprojekter. Normalt er det kun mig, og nogle gange hjælper min kone og hendes far. Det er så sjovt. Jeg får så meget påskyndelse gennem mit arbejde. Det er stort arbejde. Jeg elsker min arbejde. Ja, det lyder godt. Tak. Vi glæder os til at se resultatet. Tak. Selv tak. At the 4th floor we have a cafe, and you can buy breakfast and lunch in the cafe, and it's not so expensive. We also have a machine, you can buy coffee and tea here. And you have the classrooms, the number of the classrooms outside will tell you in the mail, of course, which classroom you are going to. Over there you have the language laboratory, where you can come and exercise pronunciation. And here we have the study center, which is open all day from morning to evening. And here you have the reception, the office. You can always come here and inform about if you have to go away for a longer time, perhaps. Jeg nyder så meget at studere dans her på din skole. Mine erfaringer er gode, og Sportscenter Hellerup er en professional skole med faciliteter, som imponerer mig. Slikvaner, ved I hvad det betyder? Slikvaner, det betyder faktisk, slik det candy. Chokolade. Ja. Så vi kan... Min sportsskole er hyggeligt. Jeg har klassekammerater fra mange forskellige lande. Min lærer er så sød. Ja,
Vi venter. Jeg bor indtil byen i Filippinerne med mig forældre og mig søskende. Jeg arbejder som medicinrepræsentant til 3 år på farmaceutisk virksomhed. Jeg går til min Så, i din sportsskole vil du opleve gode ting. Sing along and rejoice. There's freedom in my voice. There's freedom in my voice. Pencil pushes, pushing dies. Take my words, take my rhymes. Confuse the left with my right to share or give away. My right to say how I say. It's mine to give. My words, my heart. It's mine to share. My songs, my art. Not an invite to abuse. Just permission to reuse. Incorporate or to refine. Chop it up and recombine. Chop it up and recombine. These new choices I embrace. Don't shut me down. It's time to change. Sing along and rejoice. There's freedom in my voice. There's freedom in my voice. These words are heard. These words are seen. Connecting with communities. Crossing time zones and seas. This is opportunity. A chance for discovery. Rewards that rise through open source. Opening many doors. Opening many doors. Opening many doors. Opening many doors. London, Houston, Brighton, Houston, New York, Stockholm, Paris, Sydney, Dubai, Shanghai, Tokyo, Rio, Oslo, Berlin, Pékin, Madrid, Dakar, Alger, Dublin, Taïwan, Milan, Hong Kong, Athènes, Baden, Munich, Melbourne, Java, Lima, Oran, London, Houston. This is gain, not sacrifice. License as a device to decriminalize. Let us realize together we can redefine the line between what's yours and mine. The line between what's yours and mine. These new choices I embrace. Don't shut me down this time of change. Sing along and rejoice. There's freedom in my voice. These new choices I embrace.